gang med en kamp i det feltervægt for en kvinder. Der skal bokses 4 omgange af 2 minutter. Og der har vi i rødt hjørne, der har vi Julianne Heiland fra BBK Varde. Kom så, Jule! Godt, Jule! Flot! Kom så! Kom så, Jule! Flot, god bevægelse. Kom så, Jule! Kom så, Jule! Flot, Jule! Godt se! Godt, Jule. 1, 2. Kom så, Jule! Lige sted, Jule. Kom så, flot! Godt, Jule. Godt se. Kom så, Jule. Fem sekunder. Kom så, Jule. 1, 2. Kom så. Kom så, Jule. Kom så, Jule! 1-2, Jule, flot! Kom så, Jule! Godt set! Røg gerne, Julianne Heiland, der kommer fra BBK Varde. Hun er 20 år gammel, har vokset 12 kampe, men nu er det en vigtig boksekamp 2013, så har hun gået i handkampboksekamp 2012, og gået i Vestens boksekamp 2011 og 2012. I rødt hjørne og fra BBK Varde har vi Julianne Heiland. Bokse, kom så, Jule! Et, to, kom så, Jule! Kæmpe! Godt se, godt se! Kom så, Jule! Kæmpe, kæmpe! Kom så, Jule! Flot, Jule! Flot! Kæmpe, kæmpe, Jule! Kæmpe! Kom så! Kom så, Jule! Rasse, køb på nu! Flot! Godt benarbejde. Kom så! Kom så, Jule! Flot, Jule! Godt se!
Kom så, Jule. Højre ud med. Kom så, Jule. Nå, Jule. Kom så, bokse. Kom så, Jule. Flot. Kom så. Blot hjørne er det en halv Iversen fra en Olympia. Hun er 22 år gammel, og så har hun også 31 år gammel. Blot hjørne er det en Iversen af en Olympia. Godt, Jule. Flot, tag det. Kom så, Jule. Godt, Jule. Bliv ved med det. Godt, Jule. Godt ramt. Kom igen, kom igen. Kom så, Jule! Kom så, Jule! Kom så, Jule! Et, to, kom så! Flot! Kom så, Jule. Ned i benene. Kom så, bokse. Kom så, Jule. Et, to, et, to. Kom så. Kæmpe, Jule. Flot. Flot, Jule. Kom så, Jule. Tiske, tiske. Kom så, Jule. Kom så, Jule. Kom så, Jule. 5 sekunder. Kom så. Godt. Fortsæt, når du rammer. Og jeg kan jo kun få opmærksom på, at vi starter semifinalerne i morgen formiddag kl. 9.30, hvor der skal vokse stående semifinaler hver uge, og to finaler for ugen midtvokser. Altså kl. 9.30 starter vi igen. Kampen om den nyske vinterskab er 2013 her i Danmark. Kom så, Jule! Fjerde og sidste omgang. Kom så, Jule! Godt klar, Jule. Godt til. Mange steder, Jule. Kom så! Kom så, Jule! Kom
Kom så, Jule! 1, 2, mange støde, kom så! Klar, Jule, godt se! Kom så, Jule! Kæmpe! Kom så, Jule! 1, 2! Kom så, Jule! Flot! Flot! Følg op! Bliv ved med det! Bliv ved med det! Kom så! Godt, ey! Flot, Jule! Bliv ved med det! Hun er rigtig træt! Godt, Jule! Bliv ved med det! Kom så, Jule! Bliv ved med det! Hun er rigtig træt igen! Flot! Kom så, Jule! Hun er træt, Jule! Kom så! Vilje, kæmpe nu! Flot! Kom så, Jule!